Simon Jaksen, 1-1 på udebane mod Vendsyssel FF. Er det tilfredsstillende? Både og. Vi er bestemt ikke tilfredse med vores første halvleg. Det var dårligt. Det var på en eller anden måde mærkeligt energiforladt. Det skal vi lige have fundet ud af, hvad var årsagen til det. Men vi fik snakket det godt igennem i pausen, og kom jo forvandlet ud til anden halvleg, og sad på det fra start. Altså fuldstændig. Også før de får en mand vist ud, så sad vi på det, og det gjorde vi hele halvlegen igennem. Så den forvandling i pausen kan vi være rigtig, rigtig godt tilfredse med. Og så er det jo lidt historien om os lige i øjeblikket, at vi kan ikke helt gøre det færdigt. Og det siger sig selv, når man er overtalt en halv times tid, jamen, så er vi selvfølgelig skuffet over ikke at få 3 point med. Så den skal vi lige sluge og komme over. Men når vi så gør det, så kan vi være glade for en rigtig god anden leg, og at vi trods alt kan bruge et point meget mere end Vendsyssel kan. Altså det betyder jo en runde mere, hvor vi holder den samme afstand til dem. Så altså, det er jo okay, men vi hungrer også efter den der succesoplevelse, som en sejr er. Og en mindre succesoplevelse i dagens kamp, kan man sige. Du fik jo en hovedrolle, da du scorede til 1-1. Prøv lige at snakke igennem målet der. Jamen, det er jo mega fedt, når jeg skal stå og gøre det. Det er ikke så tit, det sker. Jamen, vi er jo bevidste om, at vi har en god håndfuld spillere, der er gode på dødbolde, gode på hovedstød, stærke i duellerne. Så det er jo noget, vi arbejder på og virkelig lægge på at blive endnu farligere. Og det er jo også det, målet kommer af. Et langt indkast, tror jeg, tænker jeg, der, jo, det er det. Som jo af et par omgange sådan bliver flækket og bliver hættet lidt op i luften. Og så har jeg listet mig lidt ind i feltet igen fra min position foran i feltet. Og så dumper den jo heldigvis ned der. Og så, jeg vil ikke sige, at jeg lukker øjnene, men så klapper jeg bare til den uden så meget betænkningstid. Og der er jo ikke så meget andet at gøre, når den er helt derinde i feltet. Og det var virkelig dejligt at se den gå ind. Altså, virkelig dejligt. Det var 2 kampe i streg, hvor vi kommer tilbage fra at være 1-0 nede. Er det noget af det, vi kan tage med videre til de sidste par kampe her i første division? Ja, bestemt. Altså, vi kan bruge hele vores anden halvleg. Udover at vi virkelig godt vil lave nogle flere mål, så kan vi bruge den energi, vi kommer ud med, og det udtryk, vi får vendt i pausen. Nogle gode ting fra trænerteamet, der bliver sat på tavlen, og vi får rykket lidt rundt på, og får virkelig sagt til hinanden, at det duer ikke, vi ikke vinder flere dueller, og at vi ikke har mere energi i kampen. Fordi en ting er, hvis spillet ikke lige sidder, jamen, man må ikke gå ned på, at man taber dueller, og vi må ikke gå ned på ikke at have nok energi. Og det er vi skuffet over, vi ikke har i første halvleg, men vi kan bestemt tage med, at vi får ændret det til anden halvleg, fordi det er en flot anden halvleg, vi spiller, og det er vanvittigt tæt på, at vi får scoret mere end det ene mål. Så selvfølgelig kan vi tage det med. Tak for det, Simon.